Hej YouTube, og velkommen til en video. Jeg skal lave, hvad der er i min taske, så jeg kan i gang. Den er fucking tung, bare lige en okay, vi starter med den første. Der har jeg en Harry Potter bog. Og han viser, hvad han har i sin taske. Han er lidt kedelig. Jeg skal fandme lave bottleflip. Seriøst, William? Hvor er den anden bold? Hvor er den anden vandplads? Derovre. Så er det også en bold. Og jeg har en Wimpy Kid på engelsk. Jeg kan ikke gøre det, hvis der ikke Og jeg har en Wimpy Kid, som så er omvendt, men den er på dansk. Jeg har en engelsk bog, hvor jeg laver alle mine engelsk ting. Selvfølgelig. Og jeg har min historiebog. De er bare lidt handicappede deromme. Ja. Mine fastbriller. Din fast. Jeg har der. En anden skrivebog, det har jeg også her. Og så her, der har jeg en dansk bog. Her, der har jeg min matematikbog. Den er fucking kedelig. Kolorit. Naturteknik. Fucking lortefag. De vi har en 9 af. Så det var bare lige den her video, jeg var lige vise. Dansk. Så var den ene rum færdig. Så næste rum. Og subscribe og like. Bananhus. Og jeg har 3 linealer. Får man altid brug for mig. Hvorfor? Jeg skal lige bruge dit internet. Ja. Jeg skal uploade. Jo, man kan. Der går bare noget tid. Nej, fordi jeg har 3G. Eller jeg skal finde Og det kan jeg ikke. Hvad? 5P altså? Hvad er det? det er Kalo. Hvad er kode? Så skulle jeg ikke sige på YouTube. Nå, så nå jo. I må ikke få internetkoden at vide, sgu da. Det er sgu da ordentligt skiller. I må sgu ikke finde skid at vide. Sgu da totalt, hvad der Fuck, jeg kan ikke lande den, når jeg skal filme. Og så har jeg en der. Jeg har en passer og en til lineal. Jeg ved fandme ikke, hvornår man får brug for det, mand.